Forbered dig på en stinkende film, der er klar til afspilning nu. Solen stopper, det er en ny dag i Bollywood. 2 mennesker leder nu efter den samme røde kapsel. Halløj! Jeg skal finde den røde kapsel. Er der nogen, der har set den? Yeehaw! Jeg har også tænkt mig at finde den kapsel. Jeg ved, jeg kan finde den. Jeg er meget bedre end den anden. Bare vent og se. Jeg rider op over en bakke. Hej! Jo, Bagne, jeg bouncer hen. Jeg skal finde den kapsel. Hey, der. Total gangster, jeg henter den. En ny dag er slut i Bollywood. Farvel. Hvordan er det nu der? En aften er forbi. Nu er det tid at sige farvel og have det godt og gå nu lige hjem. Lad være skub for skrig, det siger vi kun fordi det er ellers må vi skulle ringe efter jeres politi og jeres mor. Imellem jer der er der måske publikummer, som sidder godt og kan bruge en ekstra lille kummer. Farvel.